ikke hørt om det gods, der hedder Næstnæsholm? Jo, jeg har alle de folk, jeg skal bruge. Det skulle da lige være for det der rødhårede og røvsvin, de har siddet bag i. Men han kommer også derfra. Jeg har med det der snit på. Nej! Og der er en her, hvor han kommer fra. Jo, jeg har alle de folk, jeg skal bruge. Det skulle da lige være for det der rødhårede og røvsvin, de har siddet bag i. Men han kommer også derfra. Jeg har med det der snit på. Nej!